Og så her i morges rendte jeg bare rundt ind i stuen og sang sådan nogle skøre sange, og Thomas han blev bare så træt af mig. Jamen, jeg kender det godt, det der med, at man har sådan en fjollet dag. Nogle gange så bliver jeg bare så fjollet. Ja. Det skal man også være. Ja. Jeg synes også, det er rigtig, rigtig vigtigt, at man ikke går rundt og tænker på, hvad andre folk de tænker. Ja, ja, det er rigtigt. Det går blive sådan lidt... Ja, nogle gange så skal man bare, så skal man bare slippe hæmningerne, og så skal man bare gøre noget, noget rigtig skørt. Altså, man skal... Man kan bare... Ja, der er solbriller på, mens man er indenfor. Ja. Helt vanvittigt. Åh, nej. Ej, piger, skal vi ikke gøre noget rigtig skørt? Jo, god idé. Ja, vi kan... Skal vi ikke... Vi skal drikke nogle shots. Ja, det er en god idé. Vi drikker nogle shots. Vi er med, Pia. Jeg har fiskemanden ude i køleskabet. Ja. Skal han det? Puh, ja. Smager altså ikke så godt. Ej, jeg skal altså heller ikke være fuld. Jeg skal tidligt op i morgen. Ja. Jeg skal faktisk også på arbejde. Okay. Så, men vi kunne... Ej, ved du hvad? Nu ved jeg det! Vi ændrer vores profilbilleder inde på Facebook til sådan nogle fjollede billeder. Jo, det er en god idé. Det er så seriøst derinde. Det er meget sjovt. Det er også rigtig fedt at vise, at man har noget selvindlæg, og så bare ture og lægge et rigtig grimt billede op af sig selv. Skal vi ikke gøre det? Jo, det er mega fedt. Altså, gør det. Gør vi det nu? Ja, for helvede. Fuck, hvad de andre de tænker om os. Nu gør vi det. Okay, okay, fint. Så lægger vi det op. Nej. Okay, Pia, jeg har lagt det her op. Jeg må se. Åh, hvor den fin. Prøv lige at se, hvad jeg har lagt det op. De er vildt gode, dine øjne. Ja. Okay, nå, jeg har så lagt det her op. Hvad så? Har du lagt det der op? Ja. Er det ikke meget skægt? Altså, du har lagt det op lige nu? Ja, ja. Skub væk da. Ved du hvad, jeg synes, du skal tage det ned. Altså, ja, prøv lige at skynde dig at tage det ned. Jeg tror ikke, der er nogen, der har set det. Der er ikke nogen, der har set det. Bare tage det ned. Synes ikke, at det fungerer? Nej. Lige tryk der. Altså, det er ikke... Nå, jamen det er væk nu, så. Godt. Jamen Maria, ved du hvad, vi skal nok tage rigtig, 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 rigtig grimt billede af dig, okay? Okay. Ja. Åbenbart er det ikke så grimt. Det er